Hej, jeg hedder Birgitte Sally. Jeg underviser på kurset Personlig Kommunikation, og jeg vil gerne fortælle dig en lille smule om det. Kommunikation, det er noget komplekst noget. Måske kender du det, at du har tænkt et eller andet, og det virker super fornuftigt, det du har tænkt. Men når det så kommer ud af munden på dig, så er det i virkeligheden lidt noget andet, der bliver sagt. Måske føler du dig under pres, og måske får du ikke sagt alt det, du gerne vil sige. Måske er du i tvivl og tøver, eller kommer til at forklare for meget. Eller måske bliver det alt for voldsomt, det du siger, så du faktisk kommer til at træde din samtalepartner over tæerne. Ikke fordi du kunne i alle situationer have haft rigtig, rigtig gode intentioner og tænkt det super fornuftigt, men det, der kommer ud af munden på dig, det er det, folk reagerer på. Og det er det, der er med til at afgøre, hvordan din relation eller dit samarbejde, eller hvad det nu er, bliver efterfølgende. På kurset Personlig Kommunikation, der gør vi det. Vi gør egentlig to ting. På den ene side så arbejder vi med, at du skal blive bevidst om, hvad er det egentlig, du går rundt og gør, når du kommunikerer. Hvad er dine ømme tæer? Hvad er det for nogle fælder, du godt kan ryge i? Så du er bevidst om din egen kommunikation. Den anden del, vi arbejder med, er, når du nu kommunikerer på lige præcis denne her måde, hvad er det så for nogle redskaber, der skal til, hvis du skal ændre adfærd, hvis du skal gøre noget andet, hvis du skal være skarpere i din kommunikation, eller blidere i din kommunikation, hvis det er det, der er på spil. Så det er de ting, vi arbejder med. Vi arbejder med din kommunikation. Hvis du gerne vil vide mere, så kan du læse kursusbeskrivelsen, hvor du kan se lidt mere om, hvad det er for nogle temaer, der er på selve kurset. Du er også velkommen til at sende mig en mail eller ringe, hvis du har behov for det.